Hej, jeg er jeres underviser her på kurset. Jeg glæder mig til at lære jer bedre at kende, og jeg glæder mig til, at vi skal i gang. Jeg vil bruge lejligheden til kort og lige at præsentere mig selv. Jeg hedder Jakob. Jeg beskæftiger mig med konceptudvikling, med design og med innovative processer. Og jeg er ret fascineret af historien bag produkterne, især hvordan den proces, hvor produkterne bliver til. Og jeg er ret fascineret af, hvordan man bare med lidt omtanke og lidt bevidsthed omkring de værktøjer, som man har i sin værktøjskasse som udvikler, virkelig kan være med til at skabe nogle bedre og mere brugbare produkter for vores brugere. Kort sådan lidt til mig selv. Jeg har en bachelor i industrielt design, og der har jeg læst i Østrig og i Danmark her. Efterfølgende har jeg taget en kandidat i interaktionsdesign ude på ETH Universitetet, hvor jeg også har undervist i interaktionsdesign og i konceptudvikling. Efterfølgende har jeg siddet på Kolding Design School og arbejdet med designforskning, hvor jeg har arbejdet med elbiler, og særligt hvordan man i design kan arbejde med brugerinvolvering og i det hele taget blive bedre til at forstå brugerne, sådan så man bliver endnu bedre til at skabe løsninger, der også tilgodeser de brugere, sådan så de får en god brugsoplevelse. En af mine andre store faglige interesser, det er det her med, hvordan man i design kan arbejde med bæredygtighed, sådan så man bliver endnu bedre til os i sin designproces allerede at indtænke det, at vi skal lave nogle bæredygtige løsninger. Jeg har undervist i design og i innovation her på VUC siden 2009, og selvom det her det er første gang, vi skal til at udbyde de her 2 kurser og som fjernundervisning, er jeg meget, meget sikker på, at det nok skal blive rigtig sjovt, det skal blive lærerigt og i det hele taget en god oplevelse for os. Hvad skal I ellers vide om mig? Jeg er 30 år, jeg bor i Kolding sammen med min familie. Jeg elsker at fotografere. Jeg kan godt lide at lave god mad. Jeg kan godt lide at stå i et værksted og afprøve forskellige idéer. Stå og lave små projekter. Ja, jeg kan også godt lide at ligge på gulvet og lege med Lego. Ofte sammen med min søn. Ikke altid han vil være med, men jo. Når det kommer til kaffe, så er jeg lidt af en nørd. Jeg elsker god kaffe. Og så synes jeg, at det er vigtigt for mig, at der er plads til spontanitet og livsglæde. Og jeg nyder meget at møde mennesker, der er spontane, der er passionerede om et eller andet. De har en hobby, en interesse, de går meget op i. Det synes jeg er altid spændende at høre om. Og jeg glæder mig også på den måde til at lære jer bedre at kende.